Horseware har udviklet massagedækket Sportsvibe Horse Rock. Et rigtig fint økonomisk alternativ til de omkostningsfulde massagedækner, der normalt ligger i prisklassen 30.000 og opefter. Sportsvibe er et komfortabelt letvægtsmassagedækken, der både kan anvendes før og efter træning. Dækkenet har til formål at afhjælpe ømhed og stivhed i hestens muskulatur ved at forbedre blodgennemstrømningen til muskelvævet. Herved nedsættes eventuel inflammation og skader forebygges. Dækkenet er designet ud fra Horsewares fokus på perfekt pasform, høj funktionalitet, kvalitet og kommer i en smart funktionel rygsæk. Sportsvibe kommer med 4 massagepaneler, et batteri og et splitterkabel. Disse 4 massagepaneler kan så rykkes rundt og placeres som ønsket i de 8 panellommer, som dækkenet besidder. Panelerne lægges med den flade side mod hestens krop. Den aftagelige hals er designet med 4 halslukninger, som sikrer, at halsmassagepanelerne opnår optimal kontakt til halsmusklerne, mens skjortstropperne er designet med kraftig elastik, som har til funktion at sikre, at rygmassagepanelerne opnår optimal kontakt til rygmusklerne. Det smudsafvisende materiale er let at rengøre, hvis hesten har rullet sig eller har fået dækkene på, mens den har været en smule sved eller snavset. Det smarte med massagepanelerne er, at det giver rytteren mulighed for at tage massagepanelerne ud og vaske dækkenet efter Horsewares anvisninger. Panelerne sættes sætvis enten ved hals og skulder eller ved f.eks. ryg og bagpartiet. Kombinationsmulighederne er mange. De 2 forskellige impulsindstillinger i massagepanelen giver rytteren mulighed for at vælge massagedækkenets styrke. I starten er det vigtigt at vende hesten gradvist til dækkenet, hvorefter det er muligt at vælge et højere impulsniveau. Batteriet er indstillet til at slukke automatisk efter 20 minutter.